Vi har i dag fået udleveret det her udviklingsværktøj, Makimaki. Nu vil jeg åbne det. Øverst så ligger der den her Makimaki. Boksen indeholder også et USB-kabel og nogle ledninger. Hvis vi tager fat på Makimakien, så kan vi se, at det ligner en NES-controller. Vi har piletasterne herover, og så har vi 2 knapper, mellemrum og venstre klik. Hvis vi vender den rundt, så kan vi se, at her sidder USB-tilslutningen. Nu kommer vi til tilslutningen af Makimakien. Der tager man USB-kabel og sætter ind i USB-porten på computeren. Derefter tilslutter man den Makimakien. Der er ikke brug for nogen driver. Det næste man gør, er at tage en ledning og tilslutte den jord. Den nederste del af panelet her. Det er vigtigt, at den, der bruger Makimakien, har forbindelse til jord, for at kunne bruge tasterne. Nu vil jeg tilslutte op-pilen. Sætter man det ene krokodillenæb fast her, Makimakien, og den anden ende tilslutter en nøgle eller noget andet, der kan lede. Det vil fx være frugt eller vand eller en anden person. Så tager man fat i jord, og hvis vi lige scroller helt ned i bunden, så kan I se, at når jeg rører ved nøglen, så scroller jeg op igen. Nu har jeg tilsluttet alle piltasterne til nøgler. Og jord har jeg sat til huden under mit ur. Nu vil jeg vise, at man kan spille et spil via Snake. Så ved at trykke på nøglerne, så kan man bevæge slangen og spille spillet. Dette var en kort gennemgang af udviklingsprogrammet Makimaki.